Man drømmer vel altid lidt på at komme på kvindelandsholdet. Nå. Men nu har muligheden, hvis man får muligheden. Og jeg vil jo ønske, at det kunne være mig lige nu. Hvis pigerne er dygtige nok, har de mulighed for både at spille for Brøndby og for landsholdet. Jeg tror, det der med at komme på landsholdet, det er altid noget, jeg gerne vil have ville. Fordi jeg synes, det er stort, hvis man kan få lov til at spille for Danmark. Men for at få en plads på landsholdet, skal de kæmpe imod de bedste fra samme årgang i hele landet. Vores modstander, det er altså vores holdkammerater i klubben til dem i Jylland. Og så står debuttræneren jo også i vejen. Altså alle ting, jeg drømmer om at komme på landsholdet. Ja, vi har spillere, der kan gå helt vejen. Men igen, der er ingen, der kan forudse det. Der er ingen, der ved det. Take a good look in the mirror and ask yourself. Do you have what it takes to be number one? From the late night, the summer shine, early morning, it's crime. You see the best, beat the best, so you can be the best. Then you go defeat the rest, till there's no people left. Winning's all that matters, and I can see you left. Isa er et kæmpe talent. Hun er ikke bange af sig. Hun lærer faktisk rigtig hurtigt. Og så har hun en vilje på, at det her, det vil hun. Hun har alle facetterne. Hun har størrelsen. Ja, hun kan nå rigtig langt. Der er mange klubber, der gerne vil have Isa over at stå for dem. Jeg er jo nok en af de bedste målmænd, vi har i landet på min overgang. Og det er jo selvfølgelig også stolt af at være. Så der er jo også en vis respekt i det. Jamen, når jeg kommer, så har jeg enten solbriller på, eller så har jeg musik i ørerne. Det er jo nok sådan, jeg er. Så har man lidt styr på tingene. Jeg ejer Brøndby lidt på min egen måde. Altså hun er bare fucking god. Jeg tror Isa, hun kan lidt af det hele. Hun kan det en måde, man skal, og så hun er fucking sød. Jeg elsker Isa. Prøv lige at se hende der, stjerne. Hun er så Isa. Isa er så ekstra, og vi andre lige rammer. Altså, vi gider ikke. Vi er introverte. Hallo, introverte. Kan I ikke gøre noget ud af jer selv? Der er bare nogen, der godt kan lide at gøre noget af sig selv, ikke? Lige om lidt ligger en vigtig landsholdsudtalelse, hvor det gælder for spillerne om at være fysisk og mentalt klar. Og for Isa er der ekstra meget på spil. Jamen, jeg har jo angst. Det er jo ikke verdens undergang, hvis der går et mål ind. Nej, det er jo ikke på grund af dig, når der går et mål ind. Altså, nej, ikke altid. Ikke altid. Altså, når jeg kan mærke, at min angst den kommer, så bliver jeg lidt urolig. Jeg lukker mig egentlig bare inde og sådan, prøver bare at lade være med at snakke med folk. Det er nok dig selv, der er mest hård. Der er hård, mest jeg hård får ved dig selv. Det har vi også prøvet at snakke lidt om. Ja. Når vi har en stor kamp, så kan jeg godt begynde sådan at føle, hvis vi nu taber, så kan jeg godt begynde at føle, det er min fejl. Jeg har engang stået grædt på en bane op i Nordjylland, fordi at jeg var så presset over det. Lige pludselig fik jeg hjertebanken, og jeg skulle begynde at holde på mit hjerte, fordi jeg var bange for at dø simpelthen. Og det er simpelthen min angst at gøre det. Men det er jo fordi, der er ambitioner. Ja. Der er jo en grund til, at jeg så hård ved mig selv. Sidste tre. Det er blevet dagen for landsholdsudtagelsen. For at blive udtaget, skal du bevise dit talent på DBU-samlinger.
hvis en spiller kommer med på et landshold, så betyder det jo, det er jo blåstempling af deres talent, og det er blåstempling af deres udvikling. Så derfor betyder det rigtig meget for spillerne. Hvorfor er det altid mig sådan noget her? DBU-samlinger foregår over flere dage, og derfor skal pigerne bo på hotel. Hvor er de andre Brøndbyer, de her nu? Hvor bor Carver den? Hej Carla! Vi har haft 7 spillere med en stor del af tiden, men der bliver også færre spillere. Altså pyramiden bliver smallere og smallere derop, så nåleøjet bliver mindre og mindre for spillerne. Men vi har stadig spillere med, og vi har stadig spillere med, som er meget interessante i forhold til U16-landshold næste år. Altså lige nu der er det svært at beholde sin plads, fordi der bliver skåret yderligere sådan over halvdelen fra her til efter sommer. Når du er på DBU-samling, vil du gerne vise frem, hvad du ligesom kan. Du vil gerne vise dit bedste side, og du bliver virkelig sur på dig selv, hvis ikke du spiller godt. Fordi at du har én chance, og du vil vise sådan det, du kan. Og det sådan gør også, at man virkelig hurtigt bliver nervøs. Men under opvarmningen bliver Alban skadet. Nej, men det var fordi, vi lavede sådan noget, der hedder tysker. Ja. Så skulle jeg slå den tilbage, men så slår jeg den sådan halv ned i jorden og glemmer at spænde op. Og så gjorde det rigtig ondt. Må jeg ikke lige låne dit lår? Jeg hedder Alvin, og jeg er 15 år. Jeg spiller i Brøndby på deres U16 DM-hold. Jeg tror, jeg er lidt uheldig. Nå, men det er mere her. Men ja, der går det. Ja, lige der. Ja, lige der. Yes. Ikke her? Nej. Jeg bliver sådan skudt på min fod, hvor min fod sådan vender den der vej. Prøv lige at se, hvad du kan. Kom, kom. Ja, lige der. Ja, lige der. Jeg ved ikke helt, hvad det er, der er sket med den, men de tror, at det er noget med min sene, der er sket i min fod. Du har lavet den der? Ja, ja. Og det får du lige spor nu, og så tæller vi den op for kampen i morgen. Okay. Du burde være klar. Ja. Jeg synes, det er virkelig nederen. Jeg håber virkelig på, at jeg kan være med. Det er ikke min uge. Altså, folk siger hele tiden, at jeg er lavet af glas, og at jeg hele tiden er skadet og sådan noget. Ej, jeg tvivler altså på, at jeg kan spille kamp i morgen. Det tror jeg også. I går, det blev værre på anden dagen. Eller i Tyrkiet, det blev værre på anden dagen. Ja. Jeg synes faktisk, at Alvaren kommer ret tit til skade. Hun slår også tit sine fingre, så har hun lige pludselig brækket en finger. Ej, men altså, nu må det falde ned med det også stoppe. Så det er faktisk bare trist. Ej, men det er jo faktisk noget, især når jeg spillede så dårligt sidst. Ja. Ved du hvad, jeg tager bare og bliver smidt af det mod. Så? Jeg bliver bare smidt af, det er okay. Og nu har han indsigt. Ja, men den tager jeg. Den tager jeg på mig. Så håber jeg, at det er en skade. Det kan du ikke gøre med. Nej. En skade kan få alvorlige konsekvenser for ens fremtid som fodboldspiller. Ja. Så kom. Så kom. Så kom. Men Alban vælger at spille videre. Det tror jeg ikke, det er mig. Så går vi derover. Jeg har fundet et lokal til at se hen. Efter DBU-samlingen bliver det afgjort, hvem af pigerne, som er med på landsholdet. Altså, det er trænerne inde ved DBU, der bestemmer, om man kommer videre eller ej. Godt. Og vi starter med Isa. Det, som der står ret klart for, ja, for alle os, der omkring talentcenter, det er, at hun er en rigtig dygtig keeper og top på overgangen i forhold til, at hun præsterer på et rigtig højt niveau. Det, som vi var spændt på, som vi var meget nysgerrige på, det var det, vi havde hende tilbage i december. Der havde hun en episode, hvor hun fik sådan lidt et angstlignende tilfælde. Og vi oplevede, at det kom i en lille grad i løbet af aftenen, men ikke så grad, at hun skulle bruge en voksen til ligesom at komme igennem det på. Hun var lidt, en lille smule fraværende, og hun plejer at være rigtig meget sådan farverig og på, og både i træning ud for banen, men hun kunne godt se, at hun hang lidt i sofaen, da vi sad og så fodbold, der skulle vi lige være lidt lops på hende der. Men så fik Isa mit telefonnummer, hun vidste, hvilke værelse jeg var på, og det var nok til at håndtere den situation. Ud fra de ting, så havde hun en rigtig god samling. Isa får beskeden om, at hun er udtaget til U16-landsholdet. Ja. Yes. Isa, du bliver også udtaget den 6. og 7., ikke? Jo. Ja. Top keeper, mentalt bedre, mere fokuseret, end du plejer. Ja. Altså de der ting, der var lige en enkelt situation, men det fik de hurtigt styr på, da du fandt ud af med Martin og sådan noget.
Du er modig og rolig på bolden. Du har et godt afspil. Du har en god sang. Yes. Sådan, ikke? Jo. Altså, det betyder jo rigtig meget for en selv og ens selvtillid at blive anerkendt på den måde, når man får den anerkendelse på DBU. Men nogle gange skal man heller ikke gå og blære sig med det for meget, hvis der nu er nogen, der ikke er blevet udtaget. Og det er ikke alle, som får godt nyt. Alban! Du har fået en middelvurdering, selvom du blev taget ud i pausen, som var planlagt på grund af det med din fod og alt det der. Det var han fuld forståelse for. Jeg synes, det var fedt, du gerne ville spille, men du har stadig lidt problemer med farten i pasningerne, når du skal bryde den. Spiller lidt safe en gang imellem, men du skal bare blive ved. Ja. Ikke? Du er på rette spor. Det er virkelig nederen. Lige nu tror jeg bare, at jeg tager det bare i klubben og håber på det bedste i klubben og på, at jeg kommer videre derfra. Karla! Du har fået karakteren middel. Du er rigtig god i fase 1 og fase 2. Mm. Altså, jeg mangler lige det her output på fase 3, som vi snakker om, ja. Det der med det der tundensyn. Men ja. Bare bliv ved. Altså, jeg er helt sikker på, at du skal nok nå dig op, hvor du gerne vil være. Ja. Det er værd, du bare er lidt længere om det end yes. andre. Mm. Giver det mening, det jeg siger? Ja. Godt. Super. Bare bliv ved, ikke? Forskellen på et ja eller et nej fra DBU er kæmpestor. Og for Caro er der også godt nyt. Du har fået noget karakter. God, som er det bedste. Nå, okay. Den havde jeg ikke forventet. Nej. Du præsterer på et højt niveau. Du er stabil i dine præstationer. Du er god i din variation i dit spil. Du er modig. Du er målrettet. Det er det, han har skrevet. Caro, kraftedeme stærkt arbejde. Altså, jeg synes, det er ret stort, hvis man kan sige det sådan. Det er noget, jeg gerne vil. Altså, min drøm i forhold til fodbold, det er, at jeg vil gerne på landsholdet. Og jeg vil selvfølgelig gerne leve af det, og så vil jeg gerne til udlandet og spille. Det er helt klart blevet en mulighed for spillerne at tage til udlandet. Den mulighed var der ikke for 15 år siden. Da den fandtes stort set ikke, der kunne de maksimalt komme til Malmø. I dag har vi jo danske spillere i England. Tyskland, Frankrig, Italien, Sverige, Norge osv. Så der ligger nogle fine muligheder, hvis det er det, som spillerne sigter efter.